torsdag. Hold da op, pesten må man ikke gemme. Det er ulovligt at gemme folk med pesten. Nej, der ligger en der. Hvor han lugter. Nej. Kom med bål. Det er altid børnene, der ryger først. Det er heldigt for os voksne. Er der flere døde? Bring jer døde ud. Vi henter først døde igen på torsdag. Ej, hvor han lugter skidt. Der er nogen døde derovre. Vi må ikke gemme folk med pest. Det er ulovligt. Bring jeres døde ud nu.